måske hørt vores nye sang Med og Uden Dig inde på YouTube. Og der er et link op i bio. Vi har endnu et dagens spørgsmål til jer. Og dagens spørgsmål er, hvem er det, der skubber hvem? I kan finde svaret i vores YouTube-video Med og Uden Dig. Så ja, vi håber, vi ses. Hej! Med og uden dig.